Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard. Det er 2. december, og vi er i gang med endnu en omgang af Den Røde Kanon. Og med mig har jeg Andreas Stamboy. Mange tak. Det er en stor ære at være i selskab med dig. Jo tak, jo tak. Røde sat. Og humøret er højt fra start. Jeg synes, vi skal lægge ud, hvad er bedre måde end at starte dagen på, end at tage et lille horoskop. Andreas, hvad stjernetegn er det nu lige, du har? Jamen, jeg er jo en god gammeldags vædder. Så løb han lige ind i en kæmpe vædder. Og for vædderen, der kan vi slå op her. Andreas, træf ikke nogen store beslutninger, før du har overvejet den grundigt. Selv din skarpe hjerne må have flere oplysninger. Ja, det ved jeg ikke, hvad man kan bruge til. Ja, så krebs, der kan jeg så se, hvis du er i sort humør, så prøv så vidt muligt at holde dig for dig selv og undgå at sige noget provokerende til andre mennesker. Det er nok det bedste råd, jeg nogensinde har fået, må jeg indrømme. Jamen, ja, du har jo altid været en mand med utrolig stort temperament. Kan du prøve at uddybe det lidt? Nej, men altså, vi har jo vores lille duet, Red Cup Noodles, hvor vi indspiller musik. Og som du selv siger, du fungerer ligesom en baby. Og hvordan er det, baby at fungere? Jamen, de skal bare have mad og søvn, så er de sådan set glade. Så det er jo derfor, at hver gang aftenen løber på hen, og vi når mod afslutningen, der knækker du fuldstændig sammen. Så er du som en lille irriterende teenage-pige, som har den mildeste mens, som der går helt bananas. Der var blandt andet en episode, vi var nogle gutter i sommerhus og se hele Twin Peaks-serien. Der var blandt andet nogle episoder for at undgå de her Bambi Eyes, Sleepy Eyes. Kan du prøve at forklare lidt om de metoder, der blev taget i brug? Ja, det der selv fænomenet Sleepy Eyes, og altså, man kan ikke sige, at du er en natteravn, som Rasmus Sebak vil have sagt det. Du har svært ved at fungere de sene nattimer. Og der havde vi jo sådan det her Twin Peaks marathon, hvor vi var 3 dage, hvor vi lå så sendt i et sommerhus sammen med vores kære ven Tobias Gravsgaard, også kaldet Røde. Og her skulle vi så se hele Twin Peaks-serien, det fantastiske krimiserie, er det ikke? Det må man kalde det. Oh, det må man sige. Det er nærmest gossip. Ej, ved jeg det. Men det skulle vi se. Og problemet var, at Frederik, når klokken er rundt i sådan 22:30, så begyndte det lille bare med at blive meget træt og ved at falde i søvn. Og der var det så meget, Tobias vi så konstant var nødt til at vække ham, fordi han faldt helt sin i søvn. Lille Bambi, og det var et meget spændende tidspunkt, når du faldt i søvn på. Og det var lige meget hvad, så faldt du simpelthen i søvn med de sleepy eyes. Og der var det så der var det så, vi fandt på. Der var jo kun en ting, der kunne hjælpe, og det var, at du skulle have ishamrende koldt vand ud over dig. Så den lille blegfede røde krop stod nøgen under bruseren, mens mig og Tobias blev ud og skovle sne. Fyldt en spand med iskold snevand og hældte ud over Frederik. Og han blev meget frisk og skreg sig med ind i helvede. Og det virkede så i kvarter 20 minutter. Så begyndte han at blive ked af det igen. Jeg er ked af det og træt. Knap så vellykket. Ja. Han blev ked af det nu, fordi så var det, vi blev nødt til at gå til med ekstreme metoder. Og så var det, at jeg jo... Og tit og ofte er den, der ligesom er iværksætteren og drillerier. Og så var det så, at jeg blev enig med Tobias om, at han blev nødt til at ligesom tage ansvaret den her gang. Og ligesom lave forbrydelsen. Så jeg lokker Tobias til at tage en flaske ketchup i alt imens, at Frederik her ligger helt øjedyligt og sover ind i gæsteværelset ved siden af. Og det skal siges, at for enden der er vi ved den mange gange og drille ham og tænde lyset og slukke og så videre, så han var virkelig, virkelig lige på nippet til at gå helt amok. Og den lille søde røde Tobias, han går så ud med en flaske ketchup og tømmer halvdelen af den i hovedet på vores gode ven, Frederik. Og det resulterer i, at
at Frederik han flander fuldstændig ud over den lille stakkels rød Tobias og tager ham i kraven og løfter ham op, og så skriger han som en stor gorilla, klapper døren i, og så sætter du ud til det. Og Tobias, han er knust. Han græder. Han er sødt og knust. Græder som pisket. Han har aldrig gjort et menneske fortræd. Og og det er jo så resultatet af, at være Sleepy Eyes kunne lukke sådan en uskyldig rød mand til. Ja, jamen en anden ting, som jeg også godt kunne tænke mig at snakke lidt om i dag, hvis vi lige skal tage et sidespring, det er, nu er vi, ja, tror faktisk, vi skal til at runde af, så den må vi gemme til en anden god gang, måske i morgen, 3. december. Men, så kunne vi aldrig lige slutte af med et godt citat, Frederik. Ja, jo, blandt andet så, hvis vi lige skal slutte af her på faldrebet, så kan jeg oplyse, at Jørgen Ørting, hun har stadig ledige pladser på sin udvidede kognitive paratøvtuddannelse, som starter her den 30. december. Så det, hvis det skulle være noget for nøgne sjæle, så... Jamen, jeg tror, der kender et par gutter for eksempel Kringelmand, som kunne være interesseret i det. Helt klart, helt klart. Men jeg vil sige tak for i dag, og vi ses igen i morgen. På gensyn. Den Røde Kanon med Andreas Stamboy og Frederik Korsgaard.